Som det er lige nu med folkeskolereformen, så er der jo ikke nogen tvivl om, at vi er sat under et enormt pres med forberedelsestiden. At man dengang ville man slet ikke diskutere, at der skulle forberedelsestid til, men at det bare ligesom skulle indregnes. Vi skulle være på skolen fra 8 til 4, og det er vi. Men jeg kan jo ikke nå det. Jeg kan jo ikke nå at blive færdig på de timer, jeg er her, fordi jeg har jo undervisning, sådan så jeg måske har 1,5 time løbende over ugen til forberedelse. Og resten af tiden er jeg jo i undervisning eller sidder til møder, planlagt af ledelsen. Så hvor min tid, altså hvor den tid, hvor jeg kan gøre noget, den er blevet begrænset i forhold til før. Og min mand, han sagde, ligesom da konflikten var overstået, han glædede sig til, at reformen kom, fordi så tænkte han, så kunne jeg måske arbejde 40 timer om ugen i stedet for 80. Men faktisk så arbejder jeg mere nu, det er bare på nogle andre tidspunkter. Og det er ikke hensigtsmæssigt at have sådan 10 minutters forberedelse her, og en halv time der, og et kvarter der. Jeg kan jo ikke nå noget. Nogle gange så når jeg ikke engang at starte computeren, så min forberedelsestid slutter, så skal jeg have næste time. Så jeg synes rent faktisk ikke, de har kigget på, hvordan fungerer det, hvordan er det ude på skolerne, og kan det overhovedet lade sig gøre at køre med den måde, som de havde tænkt sig. Og det kan det ikke her i hvert fald, for jeg kan ikke nå mit arbejde på den tid, som er afsat, jeg har til forberedelse. Det kan ikke lade sig gøre. Jamen, jeg synes bare i det hele taget, at Kommunernes Landsforening og Corydon, de havde en meget stram holdning til, hvad lærere var, og hvordan lærere skulle være, og hvorfor vi skulle normaliseres. Og det havde befolkningen generelt, var meget sådan. Jeg havde mange diskussioner med folk på Facebook omkring, hvad de mente en lærer lavede, og hvor lidt vi lavede. Og alt sammen er jo folk, som ikke ved noget som helst om, hvordan det egentlig er at være lærer. Men bare udtaler sig for noget, de har hørt nogle andre sige, eller tror, at det er sådan. Så jeg synes rent faktisk, vi blev meget uretfærdigt behandlet, både af politikerne og af befolkningen. Ikke så meget dem, der har børn i folkeskolen, men dem, som måske har haft børn i folkeskolen. Eller har en dårlig oplevelse med lærere, de har haft, så tænker de sådan, at alle lærere. Så jeg følte mig faktisk rigtig ramt, fordi jeg mener ikke at være en af dem, som man ligesom kunne sige, at vi bare havde en loppetjans, hvor vi havde fri hele tiden og sådan noget. Det mener jeg faktisk ikke, at jeg selv hører til den kategori. Så jeg følte mig faktisk trådt på. Altså lige nu, så tænker jeg, at politikerne og i det hele taget bør lytte til, hvad eksperterne har at sige. Det vil sige, når man har sygeplejersker, og det er dem, man går i konflikt med, så lyt til, hvordan de beskriver deres hverdag. Og det samme nu med os lærere. Lyt til, hvad det er, vi fortæller, vores hverdag er. Og så kan man sige, ja, selvfølgelig er der dårlige lærere. Og der er i alle brancher nogle mennesker, som er rigtig gode til at se ud, som om de laver en hel masse uden at lave noget. Men jeg synes, man skal tage og lytte til dem, som er eksperter på området. Og de bedste eksperter må jo være dem, som rent faktisk er ude i det erhverv, som det nu drejer sig om, og for mit vedkommende som lærer. At de lyttede simpelthen ikke nok til de lærere, som havde sådan problemer med at forstå, hvorfor skolereformen skulle gennemføres. Og stadigvæk, nu hvor den er gennemført, så synes jeg faktisk ikke, at de lytter til de erfaringer, vi nu har med skolereformen. Så lyt noget mere. Prøv at komme ud og se, hvordan livet er ude i den virkelige verden, i stedet for at sidde bag et skrivebord og vedtage reglerne der, uden selv at have fingeren på pulsen og uden at være ude og rent faktisk opleve, hvordan tingene kører ude på skolerne.